Jo, siger du. Nu skal du høre. I Danmark er det relativt varmt i forhold til andre lande på samme breddegrad. For eksempel Canada eller Sibirien, som ligger i Rusland. Og det skyldes, at den nordatlantiske strøm tager varme med fra den amerikanske østkyst ned til Danmark. I Danmark er gennemsnitstemperaturen 7,7 grader. Og det har siden 1930'erne været de varmeste 10 år efter 1988. Gennemsnitsstigningen efter 70'erne har der så været 1,5 grader. Det er god is. Hvorfor smelter min is? Jo, Sønneke, nu skal du høre. Grunden til, at det bliver varmere, er, at vi har atmosfæren, hvilket fungerer som et drivhus. Det er ganske simpelt. Solens stråler kommer ned på jorden, hvorefter de reflekterer tilbage ud til atmosfæren. Atmosfæren sørger så for, at nogle af strålerne kommer ud, og andre bliver for at holde os varme. Uden den, så vil det være 30 grader koldere på jorden. Atmosfæren består så af de her 4 gasarter. Der er nitrogen, som er 78%. Der er oxygen, som er 20%. Argon, det er 1%. Og koldioxid er 0,4. Og ja, Sønneke, der mangler de her sidste 0,6%. Det må jo være prut. Men fordi vi udleder så meget koldioxid, bliver atmosfæren meget tykkere og leder derfor meget mindre varme ud, og det bliver varmere og varmere. Alt det koldioxid, vi lukker ud, stammer hovedsageligt fra benzin, kulkraftværker, industrien, som pakker ting. Og i løbet af de næste 100 år, så vil den øgede temperatur, den vil stige mellem 0,3 og 4,8 grader. Husk at spare på vand og energien. Hvorfor det, Sønneke? Ja, nu skal du høre, morfar. Morfar, du må ikke bruge al den energi, fordi så smelter alt isen på Grønland, Nordpolen og Sydpolen, og så vil vandet stige, og jeg kan ikke svømme. Tak for i dag, morfar. Nu ved jeg alt om klima. Det gør den gang. Det er selv sagt. Godnat. Godnat, morfar. Skal jeg bare tage det hele om? Jeg prøver igen. Det hele? Ja. Nej, det mener du ikke. Danmarks klima er relativt varmt sammenlignet med de andre. Det skyldes den nordatlantiske strøm, der simpelthen kommer ind over og ned over. Og det skyldes den varme vestlige I Danmark er det relativt varmt i forhold til andre lande, som ligger på samme breddegrad.
Spis isen. Hold den. Fint nok. Prøv ned, så gør det igen. Ja, det gør I. Okay, nu. Okay, jeg skal lige... Og klar. Hold nu kæft. Er det virkelig, hvis vi står og griner, eller hvad? Jeg kan ikke huske, hvad jeg Sibirien. Jeg får det op. Danmarks klima er relativt varmt i forhold til Canada og Rusland. Det vil du ikke sige. Klar. Ja. Her på... Okay, så kommer det bare. Kan vi videre? Jo, ser du. Som du kan se, så ligger Canada, Rusland, altså Sibirien, på præcis samme breddegrad som Danmark. Okay. De 10 år, de har været efter 1988. Hvis brev stråler ved at de kommer ind på solen, ind på atmosfære. Den fungerer lidt ligesom et drivhus. Solen, jeg glemmer den gamle mands stemme, fuldstændig, som er på 78%. Der er oxygen, som er 20%, så der er argon 10%, og kuldioxid på 0,9%. Hvorfor du skal huske det? Nej, pis. Videre. Hvorfor du må ikke bruge al den energi? Bare kør igen. Det er jo stadigvæk. Ja. Hvorfor du må ikke bruge al den energi? Fordi så smelter al isen på Grønland, Nordpolen og Sydpolen. Og hvad er det, hvis de... Som ligger i Rusland, det ligger på samme breddegrad som Danmark. Og... Ej, fuck. Det var lige så godt.